andet år i træk gennemførte tyske mindretal rundvisninger for alle interesserede på det 97 meter høje bakkedrag Knivsbjerg, der ligger ved Genner mellem Områ og Haderslev. Formålet med rundvisningerne på dansk er at vise, at Knivsbjerg, der har været det tysksindede nordslesvigeres mødested siden 1894, i dag er åbent for alle. Det lille teater i Åbenrå har i anledning af genforeningsjubilæet 2020 opsat teaterstykket Genforeningen, som omhandler to familier, en dansk og en tysk, der gennem generationer smelter sammen til én familie. I teaterstykket følger vi generationernes udfordringer med at blive accepteret. Fortællingen begynder i tiden omkring genforeningen. Nu er vi oppe på Knivsbjergs højeste punkt, som også samtidig er Sønderjyllands højeste punkt. For andet år i træk gennemførte tyske mindretal gratis danske rundvisninger på det 97 meter høje bakkedrag Knivsbjerg, der ligger ved Genner mellem Åbenrå og Haderslev. Formålet med rundvisninger på dansk er at vise, at Knivsbjerg, der har været det tysksindede nordslesvigeres mødested siden 1894, i dag er åbent for alle. Mit navn er Lasse Testesen. Jeg er afdelingsleder hos Deutscher Jugendverband für Nordschleswig og dermed også leder af Bildungsstätte Knisberg. Vi har siden 2020 markedsført danske rundvisninger heroppe på Knivsbjerg, som er det tyske mindretals kulturhistoriske mødested, fordi at vi synes, det er meget vigtigt at fortælle om historien omkring Knivsbjerg og hvad det er for et sted at åbne stedet op for offentligheden og fortælle, at det her er et sted, hvor alle og enhver gerne må komme. Her står vi foran Michael Jebsen House, som er Knivsbjergs hovedbygning. Den er blevet indviet i 1970, og det er vores primære udgangspunkt, når vi laver vores arbejde heroppe på Knivsbjerg. Vi har omkring 100 sengepladser heroppe, og vi laver alt fra kursus til lejerskoler til forskellige arrangementer inden for primært det kulturelle område for det tyske mindretal her i Danmark. Bygningen, eller generelle området her, det er blevet købt i 1893 for 6.750 mark. Det var en fond på det tidspunkt, Knisberg Gesellschaft, der blev grundlagt for at købe det her sted med Hans Michael Jebsen som formand. Det gjorde man, fordi at man havde en folkefest nede i Kalø Bugt, hvor man sagde, hvor en tysk præst foreslog, at man skulle have et sted, hvor man kunne afholde tyske folkefester. Der gik ikke langt fra ord til handling, og så købte man som sagt stedet i 1893, der i dag måler over 14 hektar land og har forskellige områder, som vi skal ind og kigge på i dag. Her står vi foran en bygning, der hedder Langben House. Langben House er blevet indviet i 1931 og renoveret i 1970. Nu har man inden for de sidste to år påbegyndt en renovering, en historisk renovering, hvor man tilbagefører huset i den oprindelige stand. Det er en meget, meget detaljeret opgave, der har foregået i, som sagt, lang tid. Langben House har været den første bygning, der har stået heroppe på Knivsbjerg. Inden fra 1893 skal man forestille sig et område, hvor der er lidt opstaldning til heste og lidt sanitære forhold, men ellers har der ikke været andet heroppe. Med indvielsen af Langbenhuset i 1931 var der mulighed for os at kunne lave mere diverse opgaver inden for børne- og ungdomsområdet, hvor man også havde en masse lejerskoler heroppe. På det tidspunkt skulle man forestille sig den her bygning, hvor man op på loftet havde op til 80 børn sovende på madrasser ved siden af hinanden. Og på første sal var der nogle boliger til de lærere eller kursusledere, der nu måtte være. Og så var der i stueetagen en kantine og noget opholdsareal. Det kan man selvfølgelig ikke forestille sig i dag, at man på et loft
sover med 80 børn, men sådan var det på det tidspunkt. Det var meget, meget vigtigt for Knivsbjerg og for den måde, man kunne drive stedet med hensyn til børne- og ungdomsarbejde. Det var muligt at bygge det her hus med hjælp af en tysk købmand, Alfred Töpfer, som bidrog finansielt til bygningen, til opførelsen af den her bygning. Han var en mand, der havde meget fokus på naturen og naturens virkning, og derfor valgte han også navnet Langbeinhaus. Julius August Langbein var en tysk forfatter, men som kom oprindeligt fra Haderslev. Han var også en forfatter, som var meget begejstret af naturen og virkningen generelt af naturen på mennesket. Problemet var med Julius August Langbein, at han i senere tid mere og mere frembragte antisemitiske holdninger. For eksempel, at han sagde, at jøderne var skyld i, at industrien ødelagde naturen. Det er noget, vi har været meget fokuseret på heroppe, at der har været sådan nogle tankegange fra Julius August Langbein. Vi har haft forskellige diskussionsaftener omkring det, og hvorvidt bygningen kan bibeholde det navn, og at vi selvfølgelig tager stor afstand fra disse holdninger. I forbindelse med renoveringen af Langbeinhuset her i 1970'erne, der ændrede man meget på bygningen. Man lagde linoleumsgulv ind, og man lavede en tilbygning på bagsiden af bygningen, og ændrede også kvistens struktur og tagbelægning. Alt det har man tilbageført til den originale stand, især også indvendigt i bygningen, hvor man har været meget opmærksom på de træpaneler, der har været i bygningens oprindelige tilstand. Og her udefra kan I se den kvist, som er en meget speciel, som har en meget speciel form, som også er et jeg vil kalde det håndværkskunst, den måde man har formået at lave den. Den har også set sådan ud i 1931, da bygningen den blev indviet, og det kalder man på tysk en såkaldt Fledermausgaube. For os i det tyske mindretal har det altid været meget vigtigt at omgås åben omkring vores historie og de ting, der er sket i historiens gang i det tyske mindretal. Derfor har det også været en diskussion, hvorvidt bygningen skulle have et andet navn, eller om man skulle slette den indskrift, der står her. Dem andenken an den Rembrandt Deutschen August Julius Langbein. Det vi vælger at gøre nu med indvielsen af det her hus, det er at give det et andet navn, nemlig Haus Kniesberg. Men det kommer til at stå i en glasplade uden foran bygningen, hvor det vil blive indgraveret Haus Kniesberg, men hvor man stadig kan se, at den her bygning den har hedt Langbeinhaus. Også fordi, at vi ikke ønsker at slette vores historie, men at vi ønsker at arbejde åben med den historie, vi har. Her står vi inde i husets mindre lokale. Det er det, der kaldes Nico Völkraum. Völk er en kunstner, der er udstillet her. Og det er et lokale, der skal bruges som mødelokale, men også som lokale til de arrangementer, projekter og forskellige ting, vi har her på Knivsbjerg. Her i bygningen er der også et større lokale, som er det, der kaldes A. Paul Weber's Saal. Og det kan bruges til forskellige andre formål inden for vores virke, men for os er det også rigtig vigtigt, at den her bygning den bliver åbnet op for alle, der har lyst til at komme her, og derfor vil vi også bruge den her bygning som en slags forsamlingshus for det tyske mindretal, at man kan komme og leje det og kan holde
sit barnedåb eller sit guldbryllup eller hvad man nu ønsker at holde her. Det er der ikke mulighed for i de andre bygninger på grund af den måde vi driver dem i, men det kan man gøre heroppe. Man vil kunne leje den her bygning. Jeg synes det her det har været utrolig spændende at følge den her renovering også, hvordan man er gået i detalje med at bringe huset tilbage i oprindelig tilstand. For eksempel, hvis man ser på mobiliaret, så har man simpelthen også været ude og lede efter møbler, som svarer til de møbler, der har været her, da huset blev indviet i 1931. Så som at man har fundet de her stole i nærheden af Berlin og bragt dem herop, sådan til de kan leve et liv igen på Knivsbjerg. Her står vi foran vores friluftsscene, som vi kalder Molde, der blev grundlagt i 1970. Molde er en rigtig vigtig del af vores arbejde heroppe, som vi bruger til forskellige kulturelle arrangementer, såsom koncerter, musical, teater. Men vi bruger den også årligt til vores Knivsbjergfest, der har fundet sted med korte afbrydelser i 2. verdenskrig og i 2020 på grund af corona, siden 1894, hvor vi årligt afholder en sommerlig folkefest for det tyske mindretal heroppe på Knivsbjerg, hvor der i de senere år har været over 4.000 gæster heroppe. Det er vi rigtig glade for, og vi håber også, at alle, der har lyst, kommer og besøger os til Knivsbjergfesten. Primært lagt fokus på her de sidste år, hvor vi simpelthen har sagt, at det her det skal være en familiefest. Det skal være et mødested, hvor man siger, åh, nu er der Knivsbjergfest igen, nu skal vi mødes. Og det synes vi selv er lykkedes meget godt. Vi står hernede ved det, vi kalder Gedenkstätte på dansk mindelund, som er en mindelund for de faldne i 1. og 2. verdenskrig. Det her sted er et meget omdiskuteret sted, men også et meget vigtigt sted for Knivsbjergs historie. Hvis vi tager 1. verdenskrig, så vil I se på de her tavler, som signaliserer de forskellige årstal, at der ikke står nogen navne på. Det ser vi. Det er et andet billede, hvis vi går ned og kigger på de tavler, der er hos ved 2. verdenskrig. Hvorfor er det så tilfældet? Det har forskellige årsager, men også fordi, at det her område, Sønderjylland, i 1. verdenskrig jo tilhørte Tyskland. Og dermed var det ikke kun medlemmer af det tyske mindretal, der skulle drage i krig, men det var generelt sønderjyder, der skulle afsted. Der skulle drage i krig. Da stedet blev indviet i 1962, der blev det navngivet Ehrenhain, Æreslund, og det gjorde det til ære for de, der faldt i 1. og 2. verdenskrig. I løbet af tiden har man jo også kunne finde mere og mere informationer omkring de navne, primært i 2. verdenskrig, der er nævnt her, og der har været mere og mere diskussion omkring, om man kan ære de navne og de personer, der står bagved, på grund af de ting, de har gjort. Derfor har man efter flere diskussionsaftener og forskellige arrangementer valgt i 2012, da stedet havde 50 års jubilæum, at give stedet et andet navn, nemlig Gedenkstätte, mindested. For ligesom at klargøre, at det ikke har været en ærefuld opgave, det at drage i krig for det tyske rige i 2. verdenskrig. Her står vi med mindetavlerne for de faldne i 2. verdenskrig. Det var sådan, at 2.500 unge mænd fra det tyske mindretal tog afsted i krig, og ca. 800 af dem kom ikke tilbage. De faldt i krigens tjeneste. De er nævnt her. Ikke alle, men rigtig mange af dem er nævnt her. Man har spurgt familierne, da man oprettede det her sted, om de ønsker deres familiemedlemmer, der er faldet i krigen, nævnt her. Og det har rigtig mange sagt ja til.
Udfordringen er, at når man drog i krig i 2. verdenskrig som del af det tyske mindretal, så var man jo for det meste dansk statsborger. Og det vil sige, at man meldte sig frivilligt til krigstjeneste. Om det så var frivilligt, det er jo man meldte sig i hvert fald frivilligt, men der har selvfølgelig været nogle forskellige elementer af opfordringer, at man skulle gøre det også. Men i hvert fald meldte disse unge mænd sig frivilligt. Og tit og ofte, når de gjorde det, så kom man ind i det, der blev kaldt SS. Det var en division i den tyske hær. Der var det sådan, at nogle af dem også var del af de grusomme ting, der skete. Altså, de har været med til at begå krigsforbrydelser. Nu hvor vi i de senere år har fået mere og mere dokumentation, og der har været mere og mere forskning omkring, hvilke ting, der er foregået i 2. verdenskrig, så er der også dukket navne op, som står her på tavlerne. Og det er sådan, at man har besluttet i det tyske mindretal, at hvis der er en historisk dokumenteret, at nogle af dem, der er nævnt her ved navn, har været del af deciderede krigsforbrydelser, så har vi simpelthen valgt at slette de navne. Det er selvfølgelig en meget, man kan også kalde det radikal løsning, men det er simpelthen også for at vise, at det at være en del af at begå krigsforbrydelser, så synes vi ligesom, at eller så er grænsen nået til, at man kan blive mindet her. Og det vil I kunne se her i, for eksempel på tavlen i 1945, hvor der er forskellige navne, som er blevet slettet på tavlen. Og det er simpelthen, at der er historisk dokumenteret, at disse personer har begået, har været del af at begå krigsforbrydelser. Vi oplever er til, at vi bliver gjort opmærksom på, at der er navne her, som nævnt, som angiveligt også skal have været med til at begå krigsforbrydelser. Og det kan meget vel være, men hvis det er, at disse påstande ikke er dokumenteret af en historiker, så vælger vi ikke at slette de navne, fordi at vi simpelthen også skal have et fagligt udgangspunkt for at kunne gøre det. Ellers så bliver det på et tidspunkt påstand mod påstand, og det er ikke noget, vi ønsker. Men jeg tror da helt bestemt, der bliver stadig forsket meget i det her område, og jeg tror da helt bestemt, at det kunne være, at vi oplever, at vi bliver kontaktet, at der er flere navne her, hvor vi desværre også må foretage en overvejelse, om de også skal slettes. Det er en del af den historie, det tyske mindretal har, og det er vi meget åbne omkring. Vi har faktisk startet et samarbejde i 2020, i februar 2020, med Syddansk Universitet, hvor der er en PhD-studerende, som kigger på Knivsbjerg som et historisk læringssted, og hvordan man kan udvikle det, og generelt historien bag den her del af Knivsbjergs historie. Her står stenen, hvor der er nævnt navnet Ehrenhain, som stod prominent, når man gik ned til Mindelunden inden 2012. Og vi har valgt at placere stenen her også for at fortælle omkring, at det her navneskift har fundet sted, og at det også er en del af den historie og den forandring, vi har haft i det tyske mindretal. Derfor synes vi, det er meget vigtigt også at have den stående her, ligesom også at fortælle, at det er også sådan, det har hit på et tidspunkt, men af de årsager, jeg allerede har nævnt, at vi har lavet et navneskifte til Gedenkstätte. Nu er vi oppe på Knivsbjergs højeste punkt, som også samtidig er Sønderjyllands højeste punkt. Sammen med monumentet her er vi oppe på knap 100 meter over havets overflade, og man har en fantastisk udsigt til Barsø og generelt over Genner Bugt her. Heroppe har der stået et monument, en Bismarck-tårn,
som har været 46 meter højt. Det har været et massivt monument, et af de største Bismarck-monumenter, der blev lavet. Og her på informationstavlen kan man også se, hvordan det har set ud. Ind i det, det her monument, det blev indviet i 1901. Det har taget 6 år at bygge det, og det var Hans Michael Jebsen, der på det tidspunkt også var formand for Kniesberggesellschaft, der gjorde en ihærdig indsats for, at det her Bismarck-monument det kom herop og stå. Hvorfor skulle man have sådan nogle Bismarck-monumenter? Det var noget, man valgte at gøre for ligesom at manifestere, at det her det var et tysk område på det tidspunkt. Og derfor vil man gerne også have, at der står Bismarck, de her Bismarck-tårne forskellige steder. Der står også fra den tid andre steder sådanne Bismarck-tårn. I 1919 havde man en formodning om, hvordan folkeafstemningen ville tegne sig, og man valgte så at fjerne den statue af Bismarck, som stod inde i monumentet. Den var 7 meter høj, og den var lavet af kobber. Og den flyttede man til Tyskland, og den blev så senere sat op på det, der hedder Aschberg, som ligger i nærheden af Rendsborg, hvor den stadig står i dag. Tårnet i sig selv, altså monumentet, det stod her faktisk indtil 1945, hvor en gruppe af danske mænd, primært mænd, 2 kvinder, tog herop. De var del af den danske modstandsbevægelse, og de havde 850 kilo sprængstof med sig. Og så sprængte de simpelthen det monumentet efter krigen, den var afsluttet, 2. verdenskrig. Man kan jo forestille sig sådan et 46 meter højt monument, som bliver sprængt i luften. Der lå der rigtig, rigtig mange rester heroppe. Det tog et godt stykke tid, før de blev fjernet. Det skete nemlig først efter at man lavede Bonn-Københavner-erklæringerne, og der blev der blandt andet også fastsat, at der skulle ryddes op heroppe på Knivsbjerg. En del af fundamentet det ligger stadig her under os, men i dag der har vi ikke monumentet mere, der har vi en fantastisk udsigt her ud over bugten. Knivsbjerg er et fantastisk naturområde, det er et historisk område, og alt frem det er også et mødested, som vi ønsker bliver brugt af så mange som muligt. Derfor er det også meget vigtigt for os at fortælle, at det her smukke sted, at det kan tilgås af alle og enhver, der ønsker at komme herop, og at vi har nogle rigtig flotte faciliteter, vi har legepladser, naturlegepladser til børnefamilier, vi har den overvældende historie, der er heroppe. Og for os er det bare vigtigt, at vi åbner op omkring, at det er en rigtig spændende del af Grænselandets historie. Derfor har vi også fået et motorvejsskilt ude ved E45, som også henviser til Knivsbjerg som et historisk sted. Og vi gør også forskellige andre tanker omkring, hvordan vi egentlig kan gøre Knivsbjerg attraktivt. For eksempel har vi i samarbejde med Destination Sønderjylland nu også fået en såkaldt bike station nede ved parkeringspladsen, hvor man så også kan lige reparere sin cykel eller få noget luft i, hvis man kommer herop på cyklen og besøger det her fantastiske natursted. Vi må kæmpe for vores ret. Ja, sådan så Hannas børn kan komme i tysk skole og høre Guds ord og modersmål. Ich hab genug für das Vaterland gekämpft. Det lille teater i Åbenrå har i anledning af genforeningsjubilæet opsat teaterstykket Genforeningen, som omhandler 2 familier, en dansk og en tysk, der gennem generationer smelter sammen til 1 familie. I teaterstykket følger vi generationernes udfordringer med at blive accepteret. Historien begynder i tiden omkring genforeningen. Nu sender vi første del af teaterstykket. Thank you.
Genforeningsfest. Über alles gibt es genforeningsfest. Ja. Mein bror, der er en selvtaugt, fortæller også, at de ved, om de er køjt eller sol. Et flertal i Højre og mange andre steder er slet ikke blevet lyttet til. Den her folkeafstemning, det har været en latterlig komedie lige fra start af. Jeg bare for at give en skær ret. Det er udnyttelse af et land, der allerede er fundet sammen. Vi har müssen Wiedergutmachung haben. Hvem tør i øvrigt at stemme sandt, når man har en engelsk eller fransk geværkolb hængende over og nok? Hanna, tror du, du kommer afsted i aften? Ja, selvfølgelig. Så vi mødes? Det gør vi i hvert fald. Har du set et postdame? Det går i jak. Ja, han bytter. Ja, man blev helt særlig af at se jo ham. Ja. Så må vi jo bare håbe, at den danske regering, de har styrke nok til at fastholde grænsen. Ja, så vi er et overrendelse af tysk propaganda og arbejdskraft, som tager postens arbejde. Nej, det betyder ikke noget for det, at arbejdskraft bliver dyr af, så længe den er dansk. Inden længe, Anna, så er hjemmetyske fordreven syg for græns. Ja, prøv at se, hvor mange der allerede er tavlen af steg. Ja, hvor de kan drikke deres bitter alkohol og drikke deres og danse deres polka. Ja. Ja, så længe de så ikke lige tager i deres gode opskrifter og pølsmasser hjem. Nu må vi kæmpe, Ludolf. Vi kunne jo også bare gå ind og snakke med en arbejde. Vi ved jo knap, hvem de er. Vi må kæmpe for vores ret. Ja, sådan så Hannas børn kan komme i tysk skole og høre Guds ord og modersmål. Ich hab genug für das Vaterland gekæmpft. Oh. Vi skal have snysk i aften. Har du fået lugt af Kalborg, Siegfried? Nej, ikke endnu, far. Er det et godt, at vi ikke skal forære den sidste smule af mig, vi har tilbage til de her uhungre tysk byborger? I nøj er vi Ole Jens. Man kan også blive sulten og tysk. Jamen, så kunne du træde og gå over til en nabo og se, om du kan få nav og knav det af. Det tror jeg bestemt ikke, du får møg uger. Ja, du kan smutte ned til din elskelslaute Heinrich og spørge, om deres recept for Jenses lieblingsvyrste aus Dänemark kommet. Na, Hanna? Du bist så leise. Ja. Er jeg et nav at tilføje? Nej, det her er jeg. Så pas på. Dengang du var lille, Hanna, og lige var startet i skole, der spurgte Lette, om du kunne de tre store højtider. Ja. Og det kunne du. Jul, påsk og knivsbjergsfest. Ja, det har vi grint, må jeg sige, Nen. Ja, men i knivsbjergsfester, det er det nok slut med nu. Vi må samle os i det folkelige arbe og kæmpe for vores ret til at ytre os og samles med Lichmann. Anna, har du lagt mærke til, at vores hjemmetyske, de rotter sig sammen i små klumpe, som får i uvær? Ja, prøv at se, hvor mange der allerede har forsamlet sig hen ved det tyske hus. Det har de da ret til. Men nabo, de gælder der hen i 10 og i utige. Det er nu kun hende, der gør det. Jamen, hun har nu altid været den værst med de der stålblik, og så den mærkelige frisyr, hun stikker rundt med. Hold nu mund, Jens. Jamen, kan du ikke se? Jeg tror faktisk, hun er den jævnest at kende, som et har forstavnet osprog ordning mod sig. Prøv at se, hvordan det flyer hen over Brogaard. Hun kunne da ikke godt i det mindste uret til få til at se ud, som om at hun tøs om det, som de har fået af den tyske stat. Det er nok kun alle i krig, de begyndte at råde sådan, stakkels menneske. Jamen, har det ikke været for alle de billige lånemulighed, de har fået af den tyske stat, så har de jo aldrig kunne købe den gode. Og hvad med vos, som man har måttet spinkle og spare for at få til at hænge sammen? Her har jeg andet kamp at kæmpe. Tænk, at miste en søn. Hvilket regiment var der søn ude ved? Det var et. Han var vist østå. Ja, du skal vist være glad for, at du ikke var det, han Siegfried. Ja, elendighed, den var nok den samme. De har åbenbart malet kongens hest. Mal? Man malte et hest. Jamen, et hest var albino, så den har sådan en lyserødt skær. Så derfor så kalder man den. Albino. Hvad for en ondsind. Fede kan ikke være albino. Hvor har du den der gehørt? Ja, i en takkeblad. Ah. Ja, det er jo så bare endnu en understregning af, at der under overflade lurer en misfarvet dansk hæg. Men hvad den sådan var blevet skirende bare med pis og pære i væser, ja, så har man vel givet en gang kalk, så var flot til at parate. Ikke engang det er hæs, kan de behandle ordentligt. Vi har fået en ny lærer i skolen. Han er tysk. Tysk? Ja.
Altså, indførsel af den danske skole, det er da det bedste, vi har for den der genforening. Altså, skal den allerede infiltreres af tyske lærer? Når der nu er mangel på danske lærer, så er det da bedre, at tysk lærer en slet ikke har navn. Ja, men når først at tyske de øjner en mulighed, så bliver de sig fast. Han er nu meget dygtig og flink. Altså, tysk præst og tysk lærer. Ja, hvad blev det næste? Præst prækker dig meget godt. Vi må håbe, at Gud han er med os i vores kamp. Ja, Lottie. Den kloge kan lide mig af sin fjende. Ja, Ludolf. Ja. Og den tumpe tro alle hans venne. Vi må et stikke hal imellem med ben. Nej, men hvis du lover for mig med ham, så kan det være, den bliver kopieret. Det er utroligt, som din mund har humør i dag. Ligesom din har været dag, Jens. Kan I ikke lade være med mundhugget sådan? Ja, og kunne du ikke for en gang skyld snakke sprog? Jeg går ind og øver mig på klaveret. Sigfred, hvis du klar? Ja, altså jeg går i veteranforening. Jeg har sådan min mor, hun hopper om en forklaring. Ja, vi ses senere. Ja, vi gør. Jeg går i veteranforening. Hils det hen. I gehen ins Deutsche Haus. Ist das nicht am Mittwoch? Jo, men vi skal snakke om et foredrag onsdag. Da jeg første gang skulle fortælle min far, at jeg har i sinde at gifte mig med en tyske, så prøvede jeg at imødegå min fars temperament ved at lave sjov. Jeg har i sinde at gifte mig med en tyske, så jeg. At det går over grænsen. Det forstår jeg han ikke. Og så måtte jeg jo sige, som det var. Så råbte han. Og så smed han mig ud. Jeg måtte sove hos min ven, Arthur. Og et dag efter, så kom min far for at hente mig. Og så jeg han, og jeg husker det præcis over, at han vist nok har været lidt for hård ved mig. Det er den eneste gang, jeg har hørt min far sige navn, der minder om en undskyldning. Det er nok min måde, der har været lidt efter ham. Og nu er der gavn 12 år siden, at han er blevet gift. Ja, vi har lidt problemer med at få penge til bryllup. Og skulle også lige overtale hans måde, Lottie. Vi har fundet en søn. Er han nervøs? Ja, hvad kan det ikke føle til? Tja, jeg håber ikke, han bliver hovedet af mig. Ja, hvorfor skulle han dog gøre det? Jeg er ikke bogstaveligt, men hvad ved alle, hvad jeg kan finde over? Han virker ikke altid sådan helt ligevægtig. Han har altid haft en lunefuld karakter. Nogle gange, så tænker jeg, om sådan en mand, han kan lide folk. Det er nok lidt store tanker at have. Ja, men hvis han kan forvente tingene til sin fordel, så kan det gå hen og blive alvorligt. Der kan han forændre til sin fordel. Ja, der skal sættes, så han kan få endnu mere magt. Min far? Nej, Hitler. Nå, jeg snakker om min far. Jeg kunne heller ikke forstå, hvad det du så i ham med min far at gøre. Det var da også noget sjovt noget. Men jeg er nu glad for, at, din far, at det er din far, der kommer på besøg, og ikke der fyre. Selvom er nu en lille smule spændt, at din far han kommer over. Men nok mindre spændende, hvis Hitler var kommet på besøg. Du plejer nu nok at kunne tøjle ham. Altså min far. Jeg har nu altid været lidt bange for ham. Lige siden jeg var helt lille, har jeg altid kunne mærke et lille stik i mellemgulvet, når han var i nærheden. Han forventede navn med at dagma. Og der er som om, jeg stadigvæk kan mærke, at han stod hånden og lige bak med. Klar til at klemme mig hurtigt i nak. Ja, men dejlig mutterslibe. Den har du nu altid haj. Jamen, er det sådan, at den bekræftelse med lidt fed, det er den, man søger i højere grej. Og derfor vil der altid være et misforhold mellem mig og min far. Han vil se jo med og se en søn, der ikke blev til det, han forestillede sig, hans søn skulle blive til. Og jeg håber sådan, at han i dag vil se jo med og glæde sig ved, at den er. Ja, men det bliver jo nok ikke bag i dag. Nej. Tror du, at ting han må en åndlunds, hvis du har i overtagen i går? Nej, det har vi aldrig klart. Så var det blevet en møg i vejret. Er nu også glad for, at du blev journalist. Du har nu altid kunne blikke med dine ord. Det er nok ikke journalistgerning, der har ledt med det.
Hvor mange er det, vi bliver? Ja, der og mig og mine forældre og Dagmar og din far og mor, så bliver vi 7. Min mamma og pappa, jeg lige kommer først til kaffe. Jeg er lige tysk husmø. De har åbenbart større tiltrækning end en middag med familie. Nå, ja, men det er nok også bedst, at informationen bliver givet via i flere omgange. Ja, så min far og din mor ikke går i tøj over hinanden. Ja, tror du, han findes i det? Det ved jeg sgu ikke, men man skal jo starte et steg. Hvad synes du der? At hvis forholdet mellem danskere og tyske skal udvikles, så kan man med fordel starte med min far. Han bliver nok det største bombe på vej mod et dansk-tysk fællesskab. Stædighed, det er den største forhindring for udvikling. Hej, to. Jamen, morgen Dagmar. Morgen Dagmar. Kom du det? Har du ikke far og mor med? Jo, de kommer lige om lidt. Og de er ikke godt på møde? Ja, som en. Mor har været i haven, og far snakker om penge. Ja, så intet nyt det. Far gav mig et klem i dag. Det får jeg cirka hver tredje år. Ja, så er økonomi i bagen. Antallet af klem følger ofte antallet af penge i punkt. I skal nu ikke klage. Nej, men en gang imellem når han nu godt vise, at han holdt af mig. Ja, Dagmar. Jo, hvor du er her. Kan ikke så sejt, som det er. Vi har besluttet, at Kjøj, han skal i tysk skole. Hvad? Ja, du hører mig godt. Ved far det? Nej, så var han nok ikke kommet i dag. Nej, og han kommer nok heller ikke næste gang, I byder ham. Nej, det er en mulighed i forelægget. Men jeg håber, han kommer over det. Jeg kan huske en gang, da jeg var lille. Måske var jeg 6 år. Jeg kan huske det her billede, hvor jeg sad og legede, mens far han slog med leen. Det må næsten være ned mod åen, lige bag ved gården, på det der lille stykke, han altid slog med leen. Det med alle blomsterne, som mor synes er så flot. Jeg kan huske, at sveden løb ned over hele hans krop. Han havde bar mave, og hans muskler interesserede mig, fordi de bevægede sig, når han slog med leen. Jeg kan huske, at jeg tænkte, at han må være verdens højeste mand, og hvis nogen skubbede ham, så væltede han nok ikke, som om hans fødder var fundamenteret til jordens indre. Det er sådan nok de fleste børn tænker om deres far, at han er verdens største menneske, som skal have fødderne skåret af, før resten af kroppen falder. Men det sjove er, lige midt i den tanke, så falder far. Han må skåret sig forbi med len eller noget. I hvert fald så faldt han og skar sig i armen, så jeg måtte løbe ind efter mor, der måtte forbinde ham med et viskestykke. Det var den dag, jeg lærte, at tryghed er flygtigt. Nå, Anna, har du fået sultede kål og smidt et skank i gry? Nej, Jens. I dag må du nøjes med en af dine gamle dansk yndlingsretter. Skal vi have bøffel? Nej, vi skal da have duels. Nå. Det er da ellers godt, far. Jo, som end. Ja, det skal da siges, at den røde kald døde der i går. Nå. Hvad fejlte hun? Ja, dyrlæge så jeg, at det var navn med et tarm, men hun har skræntet et stykke tid, så... Nå. Ja, så er der udskrevet valg. Ja. Ja, og du er da ikke gavn hen og blevet nervøs for, at jeg er blevet nazist. Nej. Ja, for godt nok så tøs jeg nu, at Hitler han har fået navskik over troppet inde i Tyskland, så... Men det er jo ikke Jens betydende med, at doktor i Borup, han skal have så møg og sej her til lands. Fritz Clausen. Ja, han skal ikke have navn som helst at sige. Han er en kvævlerende melbolle. Nå. Han er så politisk. Diktatur og menneskelighed. Gå ind hand i hand. Jamen, vi skal da have styr og økonomi, kan du nok forstå. Når det kommer til penge, ja, så hører kærlighed op. Ja, det er stavning eller kaos. Nemlig. Jamen, det har også tit undret mig over, hvem han er. Hvem? Ja, ham kaos. Nå, skulle vi ikke sætte os ned? Jo, det synes jeg var en god idé. Ja. Så kan du også være, Sigfrid, at du kunne få mig en lidt uglæg. Jamen så har været sko da. Ja, Sigfrid? Jamen det smager jo godt, skat. Det smager dejligt. Der er nu ikke navn som en god pytel, der kan sætte tanke i gang. Nej, eller smør tungen, Sigfrid. Ja, men når den er så varm som den her, så kan det være svært at sige navn. Hvor er Knud hen? Han faldt i søvn for en time siden. Ja, han har været ude og tumle hele dag. Ja, men han har det godt.
Det har han i hvert fald. Ja, Knud, han er blevet en bestemt herre. Ja, og når man snakker om sol, Siegfried. Ja, jeg skal nok. Ja, vi har besluttet, det vil sige mig og Hanna har besluttet, at Knud, han skal i tysk skole. Så vil jeg gerne sige tak for mig. Ja, den svag. Men han bliver forhåbentlig snart god igen. Det var vel, hvad man kunne vente. Ja. Jeg er stadig ikke blevet minde med over. Skal jeg gå hjem og se til ham? Nej. Han må lære at holde sin vrede selv. Hallo, Freunde. Naben. Oh, hallo, Papa. Na, Kind. Wie geht's? Moin. Ja, willkommen. Ja, ja. Ja, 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 ja. Nå, har du et Jens med i dag? Nej, byttet blev ham for bisk. Ja, de bejsen højte, de kohlkøpfe, ne? Vi fortål ham, at vi vil sende Knud i tysk skole. Hvad sagde du? Er det svaret? Skal han i tysk skole? Ja, det skal han da. Nej, men vi bor i en Danmark, mamma. Ja, ja. Jo, jo, jo. Ah, det er nu om og godt sådan, som jeg tænkte, I er lige nu, fordi nok er jeg tysk sindet. Men er jeg tykhovedet nok til at tro ham Hitlers rofen? Nej, jeg kan nu godt forstå, at det tager så hårdt du ham der. Jeg gik hjem og satte mig i sessel, og jeg kiggede ud af vinden. Ja, Knejt skal jo i skole, det ved jeg jo nok jo, men i ævnt 50 år, der har vi sønderjyde kæmpet for danskhed. Ja, så underkastede Jens egen søns af de hjemtyske ideale. Det blev simpelthen for møg for mig, så jeg måtte hjem. Ja, jeg satte det faktisk i mange uger. Ja, selvfølgelig sådan afbrudt af arbejde og andre gøremål, men ellers så var det stilhed ved at vinde, der trak. Anna og Mad, vi snakkede lidt møg i den tid, og Siegfried og Hanna, de kom der slet forbi. Så var det, jeg begyndte at tænke over, om det nu var mig, der var noget galt med. Ja, det så ikke ud som om, at mine børn, de ville danse den pif, der hang i min mund vi. De ville meget hellere danse det deres egen. Havde jeg jo altid sådan opdragende dem med en vist strenghed, ja. Af kritik blev man stærk, og af ros blev man markle. Men måske er det jo det, der er problem. Fordi børn, de kommer jo alle til mig, hvis det er noget galt. De giver jo altid til Anna. Nå, jeg satte det i. Ja, det blev nok 3 uger, ja. Men dag så rejste jeg mig, og så gik jeg hen til Siegfried og ja, gav ham et klem. Ja, faktisk et ret langt jet, ja. Og så, det er i orden. Far, han døde i 44 under i krig, som han endte med at forbande, selvom hans nazisympati var tydelig. Ja, og mor, hun døde ja, for 3 uger siden, helt 46. Vi har i hof. Jeg har hun til at have konfirmation, men er kræftet i slap op. Hvorfor skal du til at svæge som barn? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg er simpelthen så barn. Ved I hvad, jeg prøver lige at finde navn, vi kan styrke os. Ej, det prøver jeg lige at gøre. Tag den kål. Ja, tag den kål. Godt at få af, tror jeg også. Det skal siges, at præst han prikker. Så godt. Ja. Så måske bare se. Ja, jeg har fundet det. Nej, hvor dejligt. Nej. Ja, det kan jeg. Godt. Ja. Tak. Ja. Tak. Ja. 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 Lige, vi skal skål og velkommen til. Ja, tak. Skål. Så. Åh, nej, det var lidt godt. Ja, det køler faktisk. Det gør en lille smule. Det ser ud, det kan være så varmt derinde. Ja, det går sådan noget med gennem solen, så er det sådan, som det varmer lort. Hvad har du det der? Men en lille sang? Nej, helt der sang. Det er ikke mest Siegfried, der har været i gang i år. Nej, jeg tøst nu, du har været godt med den her i gang. Ja, hvem synger fra? Synger du for? Ja, det tror jeg, at så godt. Ja. Nu skal du, Knud, så endelig konfirmeres.
og du går i de voksnes rækker ind. Der skal kinderne snart barberes, og for piger er du ej mere blind. Du er god, du har mod, du har sport i dit blod. Derfor spiller du fodbold med din fod. Og i skolen, der klarer du dig sagtens. Du kan skrive, så læreren bliver glad. Og om aftenen, så vandrer du på jagtens vilde marker og skyder aftens mad. Du kan sigte og se, læse bøger og be. Dyrene falder på stribe, ak og ve. Ej, jeg tøster lige, vi skal afsprinde. Skal vi ikke? Ja, skal vi ikke? Ja. Skål! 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 Ja. Og til slut må vi rejse os og hylde konfirmanden, der sidder højt til bords. Han kan grine med glæde os opfylde, og han fylder vores hjerter, fars og mors. Vil I rejse jer op og tage luft i jeres krop? Lille Knud, for han er jo helt i tår. Nej, den var så fin. Ja, så tøsser der lige, vi skal udbringe et. Ja, vi skal lige toppe op, ja. Så skal vi da lige udbringe et leve for Knud. Ja. Knud, længe leve. 1, 2, 3. Hurra! 4, 5, 6. Hurra! 7, 8, 9. Hurra! Og så er det lange. Hurra! Skål! Prost, unge! Åh, ja. Åh, jeg tror, jeg skal se det først, og så skal vi se. Så skal vi se. Ja, det var to høje. Nu kan jeg se det. Ja, Dagmar har I desværre ikke 10 i dag, ja. Men skål alligevel. Ja, skål. Ja, skål. Skål. Ja, tak. Ja. Jamen, hvorfor er Dagmar hat i dag? Ja. Mamma, skal du tage igen med? Ja, det smagte godt, da det kunne jeg godt. Så. Ja, det tror jeg helt. Lotte, tage igen med. Ja. Skål. Skål. Det var nu i grunden godt, at I ikke kunne få lov til at lege forsamlingssko. Ja. Ved I hvad, så har vi ikke haft et næ så hyggeligt. Det er ultins ræs derhjemme. Ja, det har du helt ret i, Lotte. Men det er da utroligt, at vi ikke kan få lov til at låne det forsamlingshus. Jamen, bare fordi, at hun er tysk. Det er mærkeligt nok. Og vi har da ikke stemt om den nazipakke. Nej. Ved du hvad, det er den danske start her, tager det hele. Så kan vi have få lov til at spille skat derude med. Så er det godt, vi kan gå hjem til Enemarks. Ja, det er noget hyggeligt. Ja, det er. Skål, og det der. Skål! På den anden side, pappa. Ja. Tror du, at vi havde været hengage, hvis vi sådan havde været besat i 5 år? Jo. Ja. Nej, ved I hvad? Det har jeg slet ikke fundet fortålet. Her den anden dag, ja, der havde jeg kny med ned til Slagte. Ja. Og så var vej hjem, der blev vi, ja, oppasset. Og navnet er knægte ned fra Andersen, så. Hvad sagde du? Jeg ved, hvad de råbte efter os. Tyske pak med knøbbelånak. Nej, det er da slet ikke troligt. Nej, nu har jeg nok af det der. Hofte i år, så er nettet der henne i skole, efter at du er kommet i den danske, efter at den tyske skole, den er lukket. Nå, nej, det tror jeg bestemt ikke, de gør. Knud, kan du lige fortælle, hvad lærer Andersen, han så i første dag, I kom hen i skole? Ja, han så, at hvis navnet af de danske elever, som Ultins har været der, hvis de generer nogle af de elever, der kom fra en tysk skole, så vil de få med ham at gøje. Ja. Nemlig, ja. Skål og det. Ja, skål og det der, ja. Ej, det er nu godt at høre, at der stadig er retfærdige og tænksomme danskere til. Yeah. Men altså, råft de heller ikke, at der er nogle uger cykel alene. Bliver du ved? Nej, der er ikke så meget, nej. Og heller ikke henne i skole. Nej, i skolen råft de ikke, Edema. For sidste gang, der var hjemme, der råft noget af Edema, ja.
så gav ham jeg noget dækkel. Ja, det var godt. Hør mig, junge. Der er vores knægt. Det var det en dumme skie. Kan du huske ham? Han gør alt, hvad han kunne for at gøre liv sur for at danske kølle her. Ja, det var en vammel, Karl. Ja, ja, ja. Er du med? Ja, selvfølgelig har jeg det. Ved du hvad? Dengang, at mor og Maddie blev gift, der var der faktisk folk her i by, der ikke ville snakke med min mor og far i overvis, ja. Bare rette. Ja, det var alt for udansk at blive gift med en hjemmetysker, kan jeg sige dig. Ja, det var det altså. Det ville alle gøre, altså. Råfette dansker. Altså, hvis jeg var tysk, men jeg er jo dansk. Ja. Ligesom dem, der går i den danske skole. Jeg har bare gavn i den tyske skole. Og i skole, der snakker vi jo sønderjysk. Ja, nemlig. Som de danske elever. Ja. Skål og sønderjysk. Ja, skål og sønderjysk. Nej, ved du hvad, Knud, sprog og nationalitet og grænser, det giver et andet ballade at skige. Jeg håfter alle med kommer krig. Das hab ich auch immer gehofft, siden jeg selv var med. Aber diesen Traum wurde nie wahr. Var du ikke bange? Jo. Men det skal vi ikke snakke om i dag. I dag er din dag, Knud. Og tillykke med endnu. Tillykke, Knud. Prost. Prost. Ja, Uves mor og far har kørt en flagstang og et dansk flag. Nå ja, sådan kan man jo også vise sin sympati. Skal vi også have sådan et? Nej, det skal vi ikke. Nå. Men vi kan købe en flaske gammel dansk. Heute schmeckt es mir. Prost! Prost, ja. Ved du hvad, mamma? Kom til at tænke op. I år, der er det faktisk 3 år siden, at Udo han døde. Ja. Den 12. juli. Ja, det er egentlig utroligt, hvor meget vi sværer til den tyske start, når man tænker over, hvor meget den tyske krigsmaskine har taget fra os. Skål for Udo. Prost, min bror. Skål. Ham skulle du have kæen, Knud. Han var en grumme med knægt. Jeg kan stadigvæk huske den dag, hvor Frede Post han kom forbi. Et se-utryk i ansigt. Nærmest en snært af afsky. Han havde jo givet den her besked til massevis af møger og færre. Og den dag, der var det som min tur. Jeg var alene hjemme. Ja, han er ved, hvor du var henne. Men Ludolf, du var allerede blevet indkål. Jeg tror, du var i Frankrig et sted. Hartzebruck. Jeg fik et første at vide 10 dage efter, det var sket. Ja, krig var så frygtelig. Jeg kunne ikke få lov til at komme hjem og overlov. Det er som om alt fra den dag er i grave farben. Fra den dag var blev min verden sort og hvide. Frede Post han sagde og hul om mig i, jeg tror, næsten 10 minutter. Men så kom du hjem, Hanna. Og så gik Frede Post. Og så var det bare der med. Når jeg tænker den dag, ja, så gør det ondt i kjærf og sådan helt ned i maver. Vi græd rigtig meget i den tid. Jeg kan huske, at han skrev en brev til mig, at når de var ude og marchere, ham og hans kammerater, så snakkede de altid om, at det var smukkest og deres egen hjemmeegn. Og så sang de den her sang, De Føglein im Walde. Ja, den handler om, at der altid er smukkest og ens egen hjemmeegn. Die Vöglein im Walde, die sangen so wunderschön in der Heimat, in der Heimat. Da gibt's ein Wiedersehen in der Heimat, in der Heimat. Da gibt's ein Wiedersehen. Den må vi da have en gang med. Die Vöglein im Walde, die sangen so.
so wunderwunderschön. In der Heimat, in der Heimat, da gibt's ein Wiedersehen. In der Heimat, in der Heimat, da gibt's ein Wiedersehen. Nochmal die Vöglein im Wald, die sagen so wunderschön. In der Heimat, in der Heimat, da gibt's ein Wiedersehen. In der Heimat, in der Heimat, da gibt's ein Wiedersehen. Den har jo Udo til Skodum. Han var så god til Atlantien. Ja, ja. Skål for Udo. Ja, skål for Udo. Ja, og skål for Knud. Ja, skål for tillykke med. Nå, Ludolf. Ja. Nu er det et godt tidspunkt at bryde sådan en god dag over. Jamen det er det vel. Ja. Møgen. Møgen, Opa. Sikke, du kan gøre et godt dag. Ja, tak skal du have. Tak, mamma. Og velkommen. Det var rigtig godt. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Altså, hvor blev du af? Her lige helt. Ja, det må de have for altså, selvfølgelig. Ja. Se nu. Ja, ja, ja. Tak for en gavle. Hvordan, Ludolf? Ja, møgen. Ja. Og så havser du at gå lige hjem. Ja, ja. Lidt forbi det, vi er. Hej, kom godt hjem. Tjus. Sikke dig en glant dag. Ja, det var så fint. Tøs det ikke, jo. Ja, det synes jeg godt, man godt er. Det har været en dejlig dag, har det. Ja. Så nu går der lige lidt væk, og så går jeg i seng, fordi jeg er så træt. Nej, ved du hvad, Hanna? Du kan da roligt gå i seng nu. Knud jeg med, vi kan så klare det sidste selv da. Det kan vi så. Gå du bare op og lægge dig. Er I sikker på det? Ja, det kan du tro. Det er det. Så godnat. Ja, godnat. Ja, godnat, mor. Det var første del af teaterstykket Genforeningen. Anden del sender vi om en uge. Hvad skal du høre, Jonas? Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villassen. Der læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det speciale ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til at til både at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke, gamle, gule bygning. Og sidst, men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med! Og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.